tror, at det, der ændrede sig mest, har været sådan kontinuitet i mit niveau. Godt være, at jeg ikke altid er den bedste på banen, men det er ligesom meget et vigtigt mål for mig, ikke at falde igennem. Det har været en svaghed for mig tidligere. Jeg har haft gode perioder, men har i den grad også haft dårlige perioder. Det er ikke bare i kampe, men også i perioder af kampe. Altså det kan være en dårlig periode over flere kampe, men for mig handler det ligesom meget om ikke at få så mange dårlige perioder i løbet af en kamp. Jeg kan sige, når man spiller en kamp, er der meget ind og ud. Nogle gange er man inde i en god periode af sin kamp og dårligt. Og det, der handler om for mig, har mest været at formindske de dårlige perioder, så der over hele linjen er mere stabilitet. Det har taget mig 6 år, så det er ikke fordi, det bare kommer. Jeg tror, at det kommer med alderen. Rutine, lære os selv bedre at kende, lære spillet bedre at kende. Og sådan. Man kan sige, at selvfølgelig er jeg også blevet bedre over de seneste år, men jeg føler stadig, at de ting, jeg kan, er nogenlunde det samme. Og det har bare handlet om at finpudse dem, og også finpudse svagheder, så man er mindre modtagelig over for modstandere, der prøver at gøre det svært for dig og sådan nogle ting. Hvis vi skruer tiden tilbage 2 år måske, så var der en del forskel på mig dengang og nu. Men som jeg siger, med nogle af de andre ting, så er det meget med at blive lidt mere ikke kende mig klogere, men bare have lært mere. Jeg kunne have perioder i kampe, hvor jeg lignede en kæmpe idiot på grund af fejl. Det kan jeg stadig. Det gør jeg også. Men det var værre dengang. Der kunne jeg finde på at tage på hovedet. Og jeg mener også, Ståle i mine yngre dage kaldte mig en flue i en flaske. Jeg ville måske for meget. Og der tror jeg er blevet bedre til ligesom at lade andre gøre deres ting. Og så prøve at hjælpe dem i stedet for. Hjælpe måske sådan verbalt eller på en måde, i stedet for at prøve at gøre deres arbejde. Peter Ankersen. Den her gang er der bedre luft under. Godt lagt tilbage. Fremragende mål. Oplæg Santander. Og drønet ind af Thomas Delaney. Et supermål. Jeg har arbejdet mere på det offensive. Mere på flowet i mit spil. Og mere på den sidste tredjedel af banen. Blive bedre. Blive mere afgørende og også komme mere med i feltet. Nu spiller jeg sammen med henholdsvis Daniel og William, som er gode til at dække af. Noget, som jeg også selv synes, jeg er god til, men det gør, at jeg i perioder kan være lidt mere fri, og det tror jeg også har hjulpet mig mere til at udvikle mig. Score lidt flere mål også. Man kan sige, der er jo ikke forskel på mig som spiller, når jeg spiller en dårlig kamp, og når jeg spiller en god kamp. Jeg er stadig lige så god og lige så dårlig, men det hele handler om beslutninger. Og mange beslutninger i fodboldkamp er instinktive, irrationelle. Så på en eller anden måde, sådan som jeg ser det, så bygger man jo flere kampe, jeg spiller, jo mere bygger jeg på ryggraden, så at sige, at jeg ved, at når jeg er i den situation, eller måske ved jeg det ikke, men instinktivt kommer der nogle bedre beslutninger, end der gjorde, da jeg var yngre. Og det tror jeg er for mange spillere, det der afgør det. Jeg kan sige, nu spiller jeg sammen med Daniel, som er 20 år, ikke? Og han er også god instinktiv. Men jeg har i hvert fald selv, det er det eneste, jeg kan tale for, haft brug for at ligesom lære det endnu mere at kende mig selv. Stinsson har åbnet ud i venstre side. Det er en meget god tur, han tager her, Kusk. Stinsson. Kan altså også godt være afleveret på højre. Bliver forlænget! Og Delaney går op med den værste stolpe. 2-1 til FC København. Fortjent, må vi bare sige, med den der fine åbning, de har lavet på anden halvleg. Jeg kan stadig godt lide at lave pis med de andre. Og det gør jeg også. Det kan godt være, der var en periode, hvor jeg gjorde det endnu mere. Men det er ikke, fordi jeg har lagt mig selv på hylden og gjort mig til en eller anden facitliste langt fra. Så jeg ved ikke, om der er sket noget der. Selvfølgelig følger jeg de råd, jeg får fra staben omkring, hvad vi skal gøre inden træning og efter træning. Og
sådan, men det er ikke fordi, at jeg lige pludselig er blevet 10 år ældre, det synes jeg ikke. For at blive endnu bedre, der vil jeg gerne, som jeg har set tidligere, blive bedre på den sidste tredjedel af banen. Jeg vil gerne score flere mål, lave flere assist. Nu har jeg scoret 2 i 5 kampe. Jeg regner ikke med at skulle score 12 mål i sæsonen, hvis vi ganger det op. Men generelt bare blive farligere og få også lov til at gå mere og mere op. Der er i hvert fald noget at bygge videre på der. Kampen sparkes i gang af Unibet.